Hej, jeg hedder Pernille. Jeg har lavet en lille video for at vise, hvordan du registrerer dig som nyt medlem, eller hvis du skal registrere et nyt medlemskab for en anden. Hvis du sidder og skal oprette et nyt medlem, så vil du gå ind på din profil og bruge dit sponsorlink. Det kopierer du simpelthen op i menulinjen heroppe. Så kommer der en forside frem, hvor du kan hjælpe det nye medlem med at blive registreret. Det allervigtigste lige til at starte med, det er, at du lige tjekker, at dit medlemskabsnummer, det står herovre under sponsor-ID'et. For så betyder det, at personen bliver registreret korrekt under dig. Så skal vi bruge det nye medlems e-mailadresse. Der skal laves et password, navn, efternavn, køn, sprog, fødselsdato og så videre ned. Hvis det er en privat profil, så skal man klikke af her i tax number. Det har ikke noget med et firma CVR-nummer at gøre. Det er lidt sådan svarende til Social Security number, så derfor så skal man skrive fødselsdatoen her. Er det et firma, der bliver registreret, så hakker man af her ved Company Data og udfylder de rette felter. Herefter trykker man på Register Now, og der kommer så en bekræftelsesmail til det nye medlems mailadresse, den som han eller hun har opgivet heroppe i feltet her. Når der kommer en mail til det nye medlem, er der et aktiveringslink, som man skal klikke på for at aktivere kontoen. Og herefter kan man gå ind og købe de antal pakker, man er interesseret i at starte op med. Men selve registreringsprofilen kommer op på den her måde. Du kan også vælge at gøre det på en anden måde. Hvis du går ind på den side, der hedder multibuy-danmark.com, så finder du en dansk side med den danske præsentationsvideo, med nogle tilfredse medlemmers udtalelser, og med videoer, som beskriver lidt om, hvordan man opretter en profil, hvordan man ser annoncerne, lidt om resultater efter den første måned, efter de første 2 måneder. Og her har man også mulighed for at registrere sig. Det, der er lidt vigtigt at gøre, det er, at du her i slutningen af linket skal indsætte dit eget 9-cifrede medlemsnummer. Når du har gjort det, lige trykket Enter, så sikrer du, at den profil, som det nye medlem opretter, hægter sig op på dig. Så hvis du har sendt det her link til et nyt interesseret medlem, så klikker vedkommende her på Opret en gratis profil, og så åbner der sig faktisk den samme side som før, hvor medlemsnummeret står her. Det er de 2 muligheder, der er. Tak fordi du kiggede med. Hej.